Jeg hedder Simon Hedegaard, og jeg er vinbonde og har været vinbonde de sidste 10 år. Når man tænker på vin, så er det egentlig lidt ligesom at bage en kage. Det tager bare et års tid. Fra vinstokken den er sprunget ud midt i maj, til man står med en flaske vin i hånden, så har man brugt en time per flaske. Og det er jo i sig selv en lang proces og en meget stor tilfredsstillelse, hvis det så er lykkes godt. Vin er vin, kan man sige, men hvis vi kommer ud og bruger nogle andre, mere traditionelle produkter, som vi er gode til at lave i Danmark, så kan vi få skabt nogle nye smagsoplevelser, så vi ikke bare går og fremstiller det, de meget bedre kan i andre lande, hvor de har bedre klima til det, men finde en lidt skæv vinkel ind på vin, som også kan være med til at berettige dansk vin. Det med at være bondemand og gå i marken og tillade sig selv at kigge ud i horisonten en gang imellem, det er rigtig, rigtig sundt. Og mentalt hygiejnisk er det rigtig godt for mig. Det handler om, at det er sjovt, og det skal gerne pirre livet i mig. Fordi hvis det ikke gør det, så kan det lidt være lige meget. At købe en flaske rødvin, der er produceret på nogle bakker herude i Skødstrup, det synes folk er helt specielt. Så det med, at det er her, det er skabt, det er noget helt specielt.